I dag der skal jeg fortælle historien om nærkontakt med en polarulv. I 2019 der kørte jeg på hundeslædeekspeditionen anden Thule til Thule sammen med en god kammerat helt op i Nordgrønland. Og vi kom kørende igennem ekstrem kulde, store baks, altså store isterninger, der ligger og var i gang. Og efter et par måneder i gang, så kommer vi til en hytte, som slædepatruljen Sirius også bruger. Og der havde vi en hviledag. Og på et tidspunkt, da vi kommer ud af hytten, så ude i horisonten, der ser vi to ulve komme løbende. Og de kommer tættere og tættere på, og på 200-300 meters afstand, så stopper den ene ulv, og det er den mindste, så det ser ud til at være tæven. Og så kommer den anden ulv op til os, og det er en stor han-polarulv. Og han løb sådan lidt rundt, og jeg gik til og fra og pakkede depot, og ude ved slæden, så gik jeg, og han kom tættere og tættere på. Og når jeg siger tættere og tættere på, så kom han ind på 10 meter. Og så begyndte han sådan at gå rundt, og vores hunde de gøede, og det var lidt. Og han gik lidt der, og så løb han væk, og vi var lidt indenfor, og så kommer jeg ud igen. Og så står han der igen, 10 meter fra en. Og sådan blev han ved et godt stykke tid, over en halv times tid, hele tiden inde på de her 10 meter. Og så tænker jeg på et tidspunkt, nå, nu er han fin. Og så sætter jeg mig ned, og jeg har ved at fodre hunden, så jeg har sådan en foderplade til hundene med pemmican. Og så sætter jeg mig ned, og så holder jeg den ud i hånden, og så kigger han på mig. Og så kommer han ellers stille og roligt tættere og tættere på mig. Og da han så kommer hen, han kan ikke lide øjenkontakten, så kigger jeg lidt ned. Og så kan jeg fornemme, at han kommer helt hen til mig, og stille og roligt åbner han gabet. Og så tager han rigtig fint fast i pladen, og så skynder han sig lidt væk, og så kigger han på mig. Og så løber han faktisk ud og deler pladen med sin mage derude. Og så kommer han tilbage igen. Og så er vi gode venner. Fordi så når jeg går og pakker, så står han lige nede for enden af slæden og kigger. Og så prøver han at hugge vores bremsetov og løbe væk. Men da han er været der nogle timer, så blev det for meget for vores hunde også. Så ligesom for at sige, nu var det nok, så skræmte vi ham væk med sådan en lyspistolskud. Og så løb han væk. Og da vi så er kørt, så er overbevist, at han kommer tilbage for at se, om hundene har efterladt noget mad. Men tænk sig. Og nærmest røre en polarulv, det vil jeg aldrig nogensinde glemme. Og er man så bange? Nej. Fordi dyrene er også bange for en, og jeg sidder jo der, og min makker er også bevæbnet og alt muligt andet. Det er jo bare en storslået oplevelse. Så længe der er en forståelse mellem dyr og menneske, så er det jo en fantastisk oplevelse at have med i bagagen.